Yes, jeg har lige lavet en video på et kvarter om det der E-Way løbehjul 60-75. Det er sådan en, der rækker 75 km. Det gør den så, hvis man vejer 60 kilo, og det er lige ude en sommeraften. Det gør jeg jo ikke. Jeg vejer jo så 110-120 kilo med tøj på. Så det er så også 7.000 kroner der. Så lad os sige, se, den luner der, det er også fint nok. Nej, det skal jo så bare lune, det skal jo ikke koge, det sovs, det gør det heller ikke. Det kommer ikke til at koge, tror jeg. Det kommer sådan til at dampe lidt. Der er sådan damp på lågen der. Den tror jeg sådan giver mere, giver lidt mere strøm. Og det her risene, de bliver sådan dampkok, ligesom nu. Så skal jeg ikke have låget for meget af. Jeg skal lige se, om der er nogen lys, der er gået. Der er ikke nogen, der er gået ud endnu. Så man altså, så næste gang, som man gør det næste gang, så vil lysene gå ud. Men jeg tror, der er nok varme på til at lune en gang kødboller, ris og karry. Det ved jeg ikke lige frem, man skal bruge fire fyrfadslys. Det er svært at sige med knækket tænder. Fire fyrfadslys. Vi skal fejre fødselsdag med fire fyrfadslys. Fies fødselsdag med fyrfadslys. 44 fyrfadslys. 44 fyrfadslys. Så det er lidt svært at sige der. Men nu klokken den er 10 minutter i 2. Så jeg skal finde nogle flere små kasser her. Et par små der, så jeg kan få noget af det der. Kasse med batteri og lamper og sådan noget. Yes, jeg ved ikke hvad jeg skal sige. Det er bare en opdatering af madlavning. Lad os skal også uploade den her. Så vi kan også bare stoppe videoen. Næ, vi glemte at se hvor lang tid. Ja, der er 20 minutter. 20 minutter tilbage i tiden. Men sidst gav jeg den en time og et kvarter, så man kan også godt give den noget ekstra tid.